Okay. Her har vi så sætning 2.15, som hedder den logistiske ligning, og her har vi så dens løsningsformel. Løsningsformlen gælder kun, hvis y er mindre end m, og det kan vi se, at den er, og hvis y er større end 0, og vi kan se, at vores y er 200, så ja, den er større end 0. Vi har så fået opgivet det her i vores opgave, og jeg er nu ved opgave B, og vi skal nu indsætte vores værdier for ligesom at isolere C her, som er vores eneste ubekendte. Okay, så let's do that. Vi siger 200 er lige med 2000 over 1. Plus C gang E opløftet i 0,00023 81. Du mangler et 0. Nej. 4 0 efter kommet. Nå, det er rigtigt. Du skal bare vide, du har lavet et alligevel-tegn. Sådan. Okay. Som så skal ganges med 2000. Og så derefter ganges med 0. Og så, ja, nu har vi alle vores værdier, bortset fra C, så vi isolerer C ved at solve, ikke? Mm-hmm. Så skriver vi solve her. Ja, så solver vi. Ja, fint. Ja, okay, og vi solver med hensyn til C. Men jeg synes, det gav sig selv. Okay. Ja. Og alt det her er lige med 9. Eller det er C, der er 9 med 9. Men... C er lige med 9. Ja. Ja, skriv ligning op igen. Okay. 200 Nej. y er lige med m over 1 plus 9. Kan hvad? E. Og til vores x.